efter seminaret kan du melde dig til en lukket Facebook-gruppe og netværke med andre læsevejledere og andre undervisere af ordblinde elever. Det vil være en gruppe, hvor man kan selv komme med nye idéer. Man kan gå ind og læse, hvad andre har af gode undervisningsforløb. Det kan også være, spørgsmål, man stiller, fordi man har nogle udfordringer omkring nogle ordblinde børn, man selv har, som man kan få svar på. Så det bliver en gruppe, hvor der forhåbentlig kommer rigtig mange vejledere, som vil bidrage til, at den her gruppe kommer til at køre.